Ja, det fløj den. Et bekymret storkepar flyver fra reden. Når først man sådan er kommet ind over reden, ligesom vi er nu, så plejer de simpelthen at ligge og spille døde. For første gang i 10 år blev et kuld vilde storkeunger i Danmark ringmærket. Det skete i Smedager i Sønderjylland. Så vi løfter lige en enkelt unge op. De tre storkeunger så dagens lys for knap en måned siden, og dagens mærkning betyder, at man nu regner med, at ungerne selv bliver flyvefærdige. Efter få minutter er mor tilbage i reden. Roen er genoprettet.